Så starter vi. Hej, seere. Nu starter vi dagens pressemøde. Det er fredag, 18. september, og jeg er sammen med landslægen Henrik Hansen, og vi skal fortælle om de nye anbefalinger fra Naalakkersuisut, og jeg har præsenteret her, og så vil vi komme ind på status på covid-19 indtil nu, og hvilke anbefalinger der er tale om. Og vi skal uddybe situationen i DK, som Henrik vil fortælle om. Så har vi sundhedsfaglige råd, som jeg vil uddybe. Så til sidst er der mulighed for spørgsmål fra pressen. Og til allersidst vil vi komme til besvarelserne. Der er nu 8 måneder siden, vi fik første gang meddelelsen fra WHO om den nye og smitsomme sygdom covid-19. Siden dengang er antallet af smittetilfælde globalt set kun gået den en vej, det er opad. Tidligere prognoser har vist, at smittespredningen vil ske i bølger. Og det vi nu kan se er, at den anden bølge er over Danmark. Vi har stadig ingen nye smittetilfælde i Grønland. Men vi har besluttet os, at vi vil komme med nye anbefalinger på grund af den udvikling, der sker globalt og i Danmark, og for at bekæmpe det mulige, hvad der kan ske i fremtiden. Den stigende covid-19-smitte, særligt i Danmark, øger risikoen for at få smitte ind i Grønland. Derfor har Naalakkersuisut vedtaget nogle nye anbefalinger ved indrejse til Grønland. Sidste måned, i forhold til bekæmpelse af covid-19, præsenterede vi strategien i Grønland, og på baggrund af det kommer vi disse nye anbefalinger, og det vil jeg lige uddybe. Og Naalakkersuisut anbefaler nu, at indrejse, som har opholdt sig i en dansk rød kommune, det vil sige en kommune med højt smittetal, opfordres til at lade sig riteste på 5 dage efter ankomst, og holde afstand og helt undgå sociale arrangementer, til det kan udelukkes, at man er smittet med covid-19. Statens Serum Institut har udarbejdet en hjemmeside, hvor man nemt kan se, hvilke kommuner som er røde. Det vil sige, at ud af 100.000 mennesker, og hvis der er over 30 ud af 100.000, bliver den stemplet som rød, og i den hjemmeside kan man se, hvilke steder der er røde. Og vi er fuldt i gang med at opdatere indrejsebekendtgørelsen, så at vi kan følge med i udviklingen i Danmark. Og af den baggrund er der for at kunne dække behovet for det, har vi udarbejdet en nyt udarbejdelse her. Og med hensyn til møder med udefrakommende
personale. Der skal jo udarbejdes nye materialer. Det er nu meget vigtigt, at man følger anbefalingerne. Det er kun de mest nødvendige rejser, der skal tages. Og naalakkersuisut anbefaler, at virksomhederne også følger disse anbefalinger. Indrejsende det er meget vigtigt, at indrejsende også forstår og følger disse anbefalinger. Og når man får undersøgt i Danmark, er det meget vigtigt, at man holder afstand. Og det er en kraftig anbefaling fra vores side. Og efter man er ankommet til Grønland, så er det stadigvæk gældende, at man holder afstand og ikke deltager i sociale arrangementer, før man modtager beviset, at man ikke er bevist efter 5 dage. Med hensyn til den nye bekendtgørelse står der, at hvilken byer man kan komme, uden at man bliver først testet. Men ifølge disse byer, der ikke nævnes i bekendtgørelsen, hvis man vil ankomme til disse byer, så skal man få retestet efter 5 dage, eller skal man være i karantæne i 14 dage. Så vil jeg give ordet til Henrik. Han vil fortælle og uddybe lidt om forholdene i Danmark. Tak for det. Ja, nu står vi så igen i en lidt ny situation, fordi smittespredningen den bliver stærkere rundt omkring os. Et af de helt afgørende punkter i Grønlands strategi for at forhindre en epidemi, det er at have styr på indrejsen. Det er vores indrejse, som jo i sagens natur er problemet, fordi det er den vej, smitten kommer ind. Nogle få kommer ind via Island, men som bekendt er det jo langt hovedparten, som kommer ind fra Danmark. Det er i øjeblikket godt 800 passagerer per uge. Og det er jo den gruppe, hvor risikoen vil være der for, at vi ser smittespredning. Det er jo sådan så, at Danmark nu samlet set er rykket op i det, man vil kalde et karantæneland. Det vil sige, at i virkeligheden, hvis man skulle rejse udefra og til Danmark, ja, så vil det være et karantæneland. Så højt er man kommet op nu. Hvad kan vi gøre i den situation? Ja, for det første er det helt afgørende, at dem, som rejser, er opmærksom på de risici, der er ved at rejse, og tager alle de forholdsregler, det er muligt, mens de er på rejse. Det er ikke noget, man kan lovgive sig ud af. Det er den enkeltes ansvar at tage de fornødne forholdsregler. Hvad betyder det i praksis? Jamen, når man er i Danmark, skal man undgå de steder, hvor der er stor risiko for smitte. Man skal ikke bevæge sig ud i nattelivet i Danmark og derefter tage tilbage til Grønland. Der er særlige risici i den offentlige transport. Man skal huske at bruge maske i Danmark. Undgå steder, hvor der er mange mennesker samlet. Så vidt muligt også undgå store familiesammenkomster og andre steder, hvor der er stor risiko for, at man får smitten og får den med tilbage hertil. Det er den enkeltes ansvar at bidrage til det,
og hele tiden have fokus på det. Samtidig opretholder vi jo, at vi screener alle, der skal flyve hertil. Alle skal jo fortsat have en negativ test, før de kan komme ombord på flyvemaskinen til Grønland. Det vi har set de sidste par uger, det er, at der har været nogle positive. Der var ellers en lang periode i sommer, hvor det gik rigtig godt. Der fandt vi faktisk ikke noget ved screeningen. Nu gør vi det igen. Det er vi rigtig kede af. Det vi også ved, det er, at den screening er jo ikke 100% effektiv. Hver gang vi finder 2 ved screeningen, så vil der faktisk være 1 smittet, som når frem til Grønland, og som vi ikke har fundet ved screeningen. Nu prøver vi så at fange de sidste ved, at vi laver en frivillig ordning, hvor dem, der har været i de områder, hvor der er særlig risiko for smittespredning, de kan blive retestet. Så vil vi få nogle af de sidste med, men ikke nødvendigvis dem alle sammen. Derfor er det stadigvæk afgørende, at alle tilrejsende og alle, som herfra rejser ned og tilbage, er forsigtige, overholder alle regler, også når de kommer tilbage, for at undgå, at vi ser smittespredning. Vi skal huske på, at hvis man er blevet smittet, mens man er nede i Danmark, så kan der gå op til 14 dage, før man bliver syg af det, og selv smitter videre. Det betyder også, at selvom vi laver en 5-dages testning efter tilbagekomst, så er man ikke helt sikker på, at man ikke kan være smittet. Den kan godt nå at dukke op lidt senere. Derfor handler det om alle tilrejsende og alle, der rejser. De udviser stor forsigtighed og prøver at være bevidste om at undgå at bringe sig i situationer, hvor de selv udgør en risiko for smittespredning. Med de tiltag her, der vurderer vi, at det er afstemt i forhold til de risici, der er lige nu. Men det er klart, at vi følger situationen meget tæt og hele tiden er opmærksom på, om der skal mere til, om vi må anbefale Naalakkersuisut at lave yderligere tiltag. Det er en lidt uventet situation, at vi allerede her midt i september har så meget smittespredning. For vi ved, at når vi kommer længere hen på året, så er der større risiko for smittespredning. Så det er for os en situation, vi ikke helt havde forudset, at vi så tidligt ville se den udvikling, vi har nu. Og det er derfor, vi straks har foreslået Naalakkersuisut, at vi gik ind og laver nye tiltag for at nå det endelige mål, nemlig vi skal gøre alt, hvad vi kan for at undgå en epidemi i hele Grønland. Tak. Jeg siger tak til Henrik. Jeg har nævnt tidligere, at dette vil gentage i månederne, der kommer. Det er, at vi alle sammen følger det sundhedsfaglige råd, og det er, at vi holder afstand, at vi undgår håndtryk og kram, at vi holder høj håndhygiejne og lignende. Og at vi forventer, at vi sammen og hjælper hinanden med at følge disse. Det er meget vigtigt, at vi tager ansvar, ikke kun for at beskytte os selv, men også vores familie og særligt vores medborgere i risikogruppen. Det er derfor,
at vi skal følge disse anbefalinger, som vi skal følge, alle sammen skal følge, og vi skal vise, at vi alle sammen har ansvar. Så vil vi gå over til spørgsmål fra pressen. Jens Sene har markeret først. Ja, tak. Jeg har et spørgsmål til landslægen. Du siger, at hvis man finder nogle tilfælde, som har været positive, og som er blevet stoppet, som vil gå ombord i flyveren. Hvor mange er det? Hvor sikre er vi? Hvor sikker er du, at der ikke er allerede nogen, der allerede er ankommet til Grønland, og hvor mange test har der været? Der bliver testet over 800 rejsende per uge. Der er ikke nogen, der kommer igennem uden at de er testet. Og vi har inden for de sidste 2 uger haft 3 positive, der er blevet fundet. Og det betyder, at der kan godt være kommet en igennem. Statistisk set, det kan man aldrig vide med sikkerhed. Men det er den situation, vi er i nu, hvor vi må erkende, at sandsynligheden for, at der pludselig er smitte i Grønland, den er absolut til stede. Men det er vi også forberedt på, skulle det indtræde. Man kan sige, at situationen er helt anderledes end i marts måned. Fordi vi har et testsystem, vi har et testsystem på kysten. Vi er forberedt på det i sundhedsvæsenet. Så vi kan også godt leve med, at der dukker en op, så er vi klar til at få det lukket ned igen, forhåbentlig hurtigst muligt. Men det er den situation, som vil blive ved med at være her fremover, utvivlsomt i lang tid, at der konstant er en risiko for, at der kommer smitte ind. Og det er også derfor, at vi fortsat anbefaler, at alle de andre retningslinjer om store forsamlinger, om forsamlinger på tværs af kommunegrænserne, at de opretholdes. Fordi lige pludselig, så er der en rejsende, som har bragt det ind. I har nu præsenteret anbefalingerne og siger, at dem, der kommer fra røde kommuner, skal retestes efter 5 dage. Hvorfor er anbefalingerne ikke indstillinger? Vi har ønsket fra Naalakkersuisut og for befolkningen, at der skal være en større samarbejde, og at der skal være en tættere samarbejde. Det vil vi meget gerne ønske. Og med hensyn til, at det ikke er en indstilling, skal jo også, det viser også, at det enkelte skal også vise medansvar. Og hvis man ikke har medansvar, så vil der være smittespredning. Og siden vi ikke har en reel smittespredning i Grønland, er det stadigvæk en anbefaling og ikke en indstilling, men vi ønsker, at hvis man ikke ønsker en retest, så skal man holde afstand fra sociale arrangementer. Jens Sene. Undskyld, han har først. Det kommer efter. I forlængelse af samme spørgsmål, det er kun en anbefaling i forhold til at blive testet igen på 5. dagen. Overholder den anbefaling, når der ikke kommer en bøde, for eksempel hvis man ikke følger anbefalingen. Jamen, som Anna også siger, så vi kan ikke vinde den her kamp, uden at vi har opbakning fra alle. Det vil sige, at vi kan ikke kontrollere os ud af det her. Vi kan ikke kontrollere, om de rejsende til Danmark, de turnerer rundt på værtshusene, mens de er dernede, og har andet farlig adfærd, som giver dem smitte. Derfor, det her, det må handle om, at alle er med i den fælles kamp om, at det store mål,
at holde epidemien ude af Grønland, det kan vi umuligt kontrollere på kryds og tværs. Det kan ikke lade sig gøre. Og det er kun testen, man kan kontrollere. Alt det andet kan vi ikke kontrollere. Det her, det vil kun virke, hvis alle, der rejser, de rent faktisk håndterer tingene fornuftigt. Ellers er det spil tabt. Jeg har lidt svært ved at forstå med, at nu er der nogle store alarmklokker i Danmark, mens andre lande og anbefaler, at det ikke skal komme til Danmark. Men så har vi den frie rejse fra Danmark til Grønland. Og hvis det ikke har været Danmark, så har vi sikkert lukket, men Danmark er den eneste vej. Hvorfor har vi ikke nogen strengere forholdsregler? Jeg har kun anbefalingerne, og siger bare venligst gør det, og ikke siger, I skal gøre det. Tak. Her er det meget vigtigt at præcisere, at vi ønsker jo ikke, at vort land ikke skal lukke igen. Det er meget vigtigt, at vi kører tingene og driver tingene her i landet og prøver at ikke krænke vores hverdagsliv. Og nogle tal og statistikker viser, som Henrik sagde, vurderer vi også, hvordan tingene skal være, og vi bliver også nødt til at stole på en eller anden måde, at de fleste kan bevise og har reelt ikke er blevet smittet. Og derfor har Henrik også nævnt, at enkelte medborgere skal have en medansvar for at undgå smittespredning, og vi har alle sammen brug for, at vi har en tæt samarbejde og stoler på hinanden. Og det er på baggrund af disse, at vi præsenterer disse. Jeg skal gentage her, at vi er fuldt i gang med at ændre på bekendtgørelsen, og er fuldt i gang og er helt klar til at ændre på vores anbefalinger. Og det her er kun en tidlig indsats, og jeg har lige et spørgsmål til Henrik. Og du har lige vist Danmark, kortet over Danmark, og der kan man se, at der er røde pletter hele vejen, men det ændrer sig hele tiden. Man kan jo ikke styre tingene i Danmark, og dem, der ikke er røde i morges, er allerede nu røde. Hvordan kan man holde styr på den slags, og holde styr på, hvilke personer, der kommer fra røde pletter, eller... Og København er hårdt ramt nu. Hvordan kan man holde styr på, hvem der kommer fra røde eller hvide pletter i Danmark? Jeg synes, det er lidt ærgerligt, at man har så mange spørgsmål. Jamen, det kan man heller ikke holde fuldstændig styr på. Det er heller ikke meningen. Vi appellerer til alle rejsende, at de rent faktisk gør, hvad de selv kan, for at forhindre, at de bliver smittet. Og så har vi et stærkt redskab, som vi jo opretholder, og som man er pligtig til at følge, nemlig at man skal screenes, man skal have taget en podning, før man kommer ombord på flyet til Grønland. Det er et meget stærkt redskab. Så selvom der er en række usikkerheder, så har vi det solide redskab. Og samtidig lægger vi jo rigtig meget vægt på, at alle, der rejser, også forstår de risici, der er, og medvirker. Det vil sige, at det helt afgørende er, at rejsende, der kommer tilbage fra Danmark og bliver syge, de skal omgående have fat i sundhedsvæsenet.
Og det kræver, at der er tillid imellem alle parterne. Det er det allervigtigste. Det er, at vi fanger dem, som er blevet syge dernede. Så vi får lavet de fornødne tiltag for at forhindre yderligere smittespredning. Det kan vi kun gøre, hvis alle, der rejser, er helt med på, at det er den vej, vi skal, og det er det, vi skal gøre. Vi kan ikke kontrollere os ud af det her. Smittespredning i København og er vurderet som rød kommune. Og alle rejsende kommer forbi København, så det vil det så sige, at alle indrejsende skal retestes efter 5 dage? Og kan man virkelig teste alle 800 om ugen? Vi siger, at hvis man har opholdt sig i op til et par døgn i et sådan område, hvor der er meget smittespredning, så bør man lade sig teste. Det betyder også, at fordi man kommer rejsende med toget til København, og i øvrigt ikke bevæger sig rundt i nattelivet natten før man skal afsted, ja, så kan man også roligt rejse videre til Grønland. Det er der ikke nogen udfordringer i. Så det forudsætter, at man har opholdt sig i et område med smittespredning i mindst et par døgn. Og så er der også nogle praktiske forhold, vi må forholde os til, nemlig at med 800 rejsende, som der er på nuværende tidspunkt, der kan vi ikke i morgen etablere testning af alle dem. Vi arbejder på de ting der, men vi kan i øjeblikket ikke teste over 800 rejsende på en uge. Jeg har måske en lille tilføjelse til Henriks svar, men vi kender jo til, at så mange kommer ind til Grønland og måske er lidt begrænset med hensyn til retestning. Men Henrik kom lidt ind på, at man arbejder på, hvilken arbejdsmetode man skal have med hensyn til, at indrejsende skal have retestes efter 5 dage. Men jeg kan dertil sige, at med sundhedsfaglige råd i Sundhedsvæsenet arbejder med at oprette et særligt retestningscenter i Nuuk, som vil starte med at oprette, som starter i næste uge, som er med til at sikre, at indrejsende og især dem, der kommer til Nuuk, skal retestes efter 5 dage. Spørgsmål til Henrik. Hvad er anbefalingerne i forhold til at tage på arbejde, når man ankommer fra Danmark? Der er ikke noget forslag om direkte karantæne. Men igen, vi opfordrer til, at man handler så forsigtigt som muligt. Og kan man arbejde hjemme, så er det fint. Kan man ikke det, så skal man bare være forsigtig der, hvor man er. Men der er ikke noget konkret forslag om på nuværende tidspunkt at genindføre den fulde karantæne. Jeg har et spørgsmål. Kan I anbefale, at vi bare kan rejse til Danmark, eller er der en forbud? Svare, så vil Henrik måske tilføje. Vi har ikke en indstilling om et forbud for at rejse til Danmark, men vi ønsker, at folk skal være fuldstændig opmærksom på, hvad er det, der skal til, hvor er det, jeg skal hen, hvilke anbefalinger og indstillinger er der i det land, som jeg kommer ind til. For forholdene kan jo
ændre markant fra dag til dag, og det ansvar, man har, er jo, at man skal vurdere, om man vil rejse på bekostning af den risiko, men lige nu har vi ikke nogen indstillinger med hensyn til at rejse ud til Danmark. Men vi har sagt, at selvstyrets ansatte ikke skal rejse ud af landet. Har du måske nogle tilføjelser her? Jamen, jeg kan jo lige supplere, at set sådan rent smittemæssigt, der er det klart, der så vi helst, at landingsbanen i Kangerlussuaq, den knækkede, så der ikke kunne lande nogen fly. Men vi anerkender jo også, at også rent sundhedsmæssigt, der er det jo helt afgørende, at samfundet også fungerer. At skolerne fungerer, at sundhedsvæsenet fungerer, at industrien fungerer. Og det gør den altså kun, hvis vi opretholder infrastrukturen. Så sundhedsmæssigt er det også vigtigt. Vi kan ikke lægge Grønland øde det næste år. Grønland må fungere. Ellers går det også ud over sundheden. Så der er mange hensyn, der skal tages. Så ja, det er vigtigt at holde fast i, at det grønlandske samfund kan jo ikke fungere, sådan som det gør nu, hvis der ikke er transport. Lægget sagde, at der er en mulighed for, at der kommer at der er mulighed for, at en enkelt smittet i Grønland. Men hvor er grænsen for at lave yderligere begrænsninger, og hvis vi ser på hele billedet? Det mener jeg ikke, man kan give et fast svar på. Den udvikling, vi har set de sidste 2 uger, den havde ingen forudset. Og der kan ske alt muligt. Der har sket en udvikling nu, hvor man har set, at spredningen sker forskellige steder i Danmark. Det var heller ikke rigtig forudset. Og derfor kan man ikke, mener jeg, lave anbefalinger på forhånd. Vi må følge det tæt. Hvad sker der? Og så tage de fornødne forholdsregler, alt efter hvordan situationen udvikler sig. Dem, der er i risikogruppen, der er jo risiko for en stor risiko for smittespredning. Det har I fortalt, og det er allesammens ansvar. Men i forhold til dem, der er i risikogruppen, og dem, der for eksempel i ældreområdet og sundhedsområdet, og dem, der er svagere med deres sundhedstilstand, er der en særlig plan for dem, for at sikre, at det ikke bliver smittet? Jeg kan måske forklare det lidt. For eksempel lukkede man i Nuuk efter foråret, og på den måde har man også begrænset besøgstiderne til ældreområdet. Det kan vi også komme tilbage til, selvfølgelig, men lige nu ligger ansvaret i den enkelte borger, og dertil har vi også virksomhederne, der også ansvar og ledelse i ældreinstitutionerne, og at vurdere, om det er virkelig nødvendigt, om der skal være besøg eller ej. Så jeg håber, at det bliver godtaget på dem. Jeg ved ikke, om Henrik har noget at tilføje hertil. Der er jo iværksat en række initiativer for netop at sikre nogle grupper, som vil blive særligt udsatte. Blandt andet har Naalakkersuisut jo besluttet, at rejser nord for Ilulissat til Østgrønland og dele af Sydgrønland er under særlige restriktioner. Og det med målet med det er jo der at hæve forebyggelsen i sammenlignet med de områder, som er tættere på, hvor vi bedre vil kunne håndtere et udbrud. På institutionsniveau, der har kommunerne jo lavet et stort arbejde, hvor
De er også til forskel fra i foråret, der er der værnemidler tilgængelige ude i alle institutioner. Der har været holdt kurser i brug af værnemidler. Alle medarbejdere derude i kommunerne har gjort en stor indsats for at forberede, hvis der kommer smitte. Så har vi lige haft den sidste spørgsmål. Hermed afslutter vi pressemødet her. Jeg håber, at vi får en god weekend. Vi siger tak til seere og lyttere. Tak for i dag.